Vi har valgt at lave en 10 seconds challenge. Vi starter ud med at tømme et glas sodavand. Så skal vi æde en banan. Og så skal vi æde 3 kiks. Og til sidst skal vi æde en isterning. 2, 3, nu. Åh, det er godt. Fuck, du er hurtig, mand! 3, 2, 1, nu! Hallo, hvad er det her for de spil, drenge? Færdig. Færdig. Ja, den første, den tabte vi. Og vi tabte også den anden og den tredje. Men den sidste, den vandt mig, Sandra, og Vik tabte stort. Husk at abonnere, like og kommentere og del. Oh my god. Ej, den er så... Jeg kan ikke lige love, de har været.